alle sammen og velkommen til en random video med noget what the Everyone gets around, and it's like a hard pound. Settle down and go to town, feel the bass and buckle down. Velkommen til noget random EVA. Jeg har aldrig prøvet at spille først. En enkelt gang, og det er mig, der spiller lige nu. Det er sådan lidt, det er et gratis spil. Men ja, vi kan sagtens klare dem. De er så fucking lort alle sammen, men... Ja, man. Fuck, det ryster. Det er til at blive sindssyg af. Ja, nu overtager Niklas lige. Kom så, man. Jo, man. Nøj. Nu. Dør nu. Safety. Dør nu. Safety. Dør. Hold kæft, det var det der. Flakker mod ansigtet. Dø! Nå. ikke så godt. Det er ham der, den skide sniper, Så man. overtager jeg lige igen. Han sidder bare og hacker. Ej, jeg hedder Bente. Det er altså min tur nu. Fuck dig! Jeg skulle lige til at nakke ham. Skyder bare ind i væggen og alt muligt. Hvordan kan du kramme ham der? Så bliver det. Headshot. Skiller. Det er lige sådan en professionel. Løber ud dør. Nå. Skyder på dit. Nøj. Jo, det fik ham, man. Ikke. Jeg hentede spil, når du stod, du havde spillet 6 minutter. Du havde brugt en på Steam, stod der 6 minutter. 6 fucking minutter. Så lige det. Nu ligger han faktisk på næsten nederste. Nej. Det går nok vildt. Pis. Fordi jeg skulle også lige bruge lidt tid på at komme ind. Det er fordi nogle gange til Det er bare Steam, der er fucked. Ja. 6 minutter, det er jo alt for lidt. Jeg har faktisk brugt 10 timer i streg, og det var bare om dagen. Fordi du er jo så vild. Så er det min tur til at spille, fordi han det er altså min tur til at spille nu. Det var ham, der Ved du hvad, jeg synes, jeg skal overtage jer så god. ej, nu må du eddermane med holde. Du sutter pik. Kæft, er dårlig grafik i forhold til Battlefield. Nej, det var godt nok ærgerligt. Iskold. Det er svært, når man er så god, at man bliver dårlig. Forstår du, hvad jeg mener? Nogle gange, det sker bare hele tiden. Yo, get on the case.